sidder vi her. Hvad dato er det egentlig? 24. ja. Og vi sidder i Gabriele Sabatini Gardens. Og kaster bold ud vandet. Og der er, let 25 grader. Let 25 grader, ja. Og det er lort for jer, der kun har 13 grader i Danmark, altså. Og blæst. Der er ikke en sky. Der er ikke noget vind. Og der er sky derovre. Der er skyen. Og lige om lidt, så... lige om lidt. Det er løgn. Hvad har vi? 4 timer, så bliver det monsterdruk, og så er der en time til, vi skal være inde på dagen.